Har man ført regnskab for sidste år, er det nemt at oprette et nyt budget. Budgettet her er afstemt og afsluttet, så nu skal der oprettes et nyt. Og det gøres oppe i filer. Opret nyt budget. Hvis det foreslåede år ikke er rigtigt, skrives det rigtige årstal og klik OK. Og her er det rigtigt. Filnavn budget plus årstal er et standardnavn, som programmet automatisk vil åbne ved opstart. Hvis ikke det findes, åbnes forrige års budget. Der kan sagtens oprettes flere budgetter for hvert år, ved at give dem et andet navn end budget. Det bliver så ikke åbnet automatisk, men man kan altid skifte budget. Her vælger vi standardnavnet og klikker på Gem. Her kan vores bankkonti overføres til det nye budget. Budgettet er nu oprettet, og vi kan indsætte startsaldoen fra vores bankkonti. Og nu skal budgetposterne overføres fra sidste år. Her vælger vi sidste års regnskab. Posterne fra sidste år vises så i denne liste, og når man klikker på de enkelte poster, vises de indtastede beløb. Her er det terminen for sidste år. Den kan afrundes og overføres til budgettet. Her er der ejendomsskat og forbrugsafgifter. Her kan man tillægge en procentsats, lad os sige 3%, og afrunde. Og så kan det overføres til budgettet. Transport, benzin. Den samlede benzinudgift var på 20.479, og beløbene hver måned, de varierer meget. Men hvis man nu i det nye budget vil have ens beløb, kan man indtaste det samlede beløb i beløbsfeltet heroppe. Og vi siger 21.000, det bliver nok lidt dyrere til næste år. Og så rydder vi posterne og vælger hvert år. Så er de 21.000 delt ud på hver måned, og det samlede beløb er 21.000. Når der er indtastet et beløb i beløbsfeltet, laves alle udregninger ud fra dette beløb. Hvis beløbet er fjernet, og man trykker på en af knapperne, kan man indtaste beløbet i den formular, som åbnes. Det er hurtigt at lave et nyt budget, når man har lavet det året før. Det er bare at klikke ned igennem alle posterne og overføre dem. Eventuelt redigere lidt i dem, og så bare overføre. Det var hvad jeg vil vise i overføre budgetposter. Man kan se næste video med færdiggørelse af budget.